Det kan godt være, at Jesus er sandheden, som han siger. Men det betyder altså ikke, at man som kristen altid er sikker i sin sag. Et hvert menneske kommer vel i løbet af livet til at stå i en masse vanskelige dilemmaer. Nogle af dem tager vi op her i programmet gennem de næste uger i en lille serie, som vi kalder for Herren og Monopolet. Med i Monopolet er tre mennesker med indsigt i og viden om tro og kristendom, og det er Søren Isak Nolsø, provst i Høje Taastrup Provsti. Velkommen til dig. Tak for det. Med i Monopolet er også Paula Larrein, meningsdanner og vært her på kanalen i programmet De Højere Magter. Velkommen også til dig. Tak. Og velkommen også til mystiker og musiker og ikke mindst forfatter til den aktuelle bog Lyset i menneskets hjerte, Lars Muhl. Tak. Lad os begynde lejen, som i dag handler om, hvad der sker, når en kirke er lukningstruet. En af dem, der har den problemstilling helt inde på livet, er provst i Lindegård Provsti, Johannes Krog. Velkommen til dig. Tak. Hvordan ser du på den her situation? Jamen altså, jeg synes, vi har et problem. Der ligger to kirker i vores sogn, og nu vil biskoppen altså lukke den ene. Brovang Kirke. Ja. Og det giver man jo spørgsmål, hvorfor man vil. Den ligger jo ovenikøbet i et socialt belastet område. Jeg spørger mig selv om troen er i frit fald, måske. De danskere, der er tilbage i Brovang, de har jo måske ikke nogen stærk tro, men til gengæld har muslimerne derude, de er faste i troen. De er mange. Der er mange af dem. Men jeg synes, der er et problem, ja. Det er noget, som man oplever netop i sådan et område, hvor du fungerer. Men hvad betyder det konkret for situationen i dit provsti? Jamen konkret betyder det, at der er kommet et tilbud om at købe kirken fra områdets muslimske forening. Simpelthen et tilbud? Simpelthen, ikke? Som gerne vil, de vil gerne lave en moské i bygningen. Og for mig rejser det i hvert fald nogle spørgsmål. For det første er det efter min mening. Jeg mener jo, at folkekirkens fornemmeste opgave, det er at være tilgængelig. At åbne sine døre, uanset hvor mange, der træder ind af dem. Mm. Det er jo ikke seertalsstyret, det her. Og man kan spørge sig selv, om vi overhovedet stadig er en folkekirke, hvis vi bliver ved med at lukke kirkerne. Vi er snart det sidste offentlige rum i Danmark, der ikke er styret af meningsmålinger og seertal. Ja, og så spørger jeg også mig selv, om det er, altså i det politiske landskab, der er lige nu, er det så en god idé, at vi direkte sælger Jesus hus til Mohammed. Det er nogle af de ting, jeg går og slås med i hvert fald. Ja, det er så sandelig noget af et dilemma og noget af et spørgsmål. Jo. Men pålægget kommer op fra, det er jo biskoppen, der bestemmer i den sammenhæng. Ja. Der må vi andre jo så lægge os flat ned. Men som provst er det dig, der står med tilbuddet, trods alt. Det er det, og det er mig, der suverænt styrer, hvad der skal ske herfra. Johannes Krog, tak fordi du kom. Selv tak. Og så er vi tilbage med Herren og Monopolet, som består af provst Søren Isak Nolsø, radiovært Paula Larrein og musiker og forfatter Lars Muhl. Og hvis vi begynder med dig, Lars, hvordan synes du, at Johannes Krog skal forholde sig til det her dilemma, som han står i? Jeg synes, han har fuldstændig ret i meget af det, han siger. Mm-hmm. Jeg synes, det er beklageligt at lukke kirker. Og jeg synes også, det ville være helt forkert at sælge dem til... Altså, der kunne lige så godt være en fabrik. Man kunne lave alt muligt der. Men jeg synes, at netop det, som kristendommen har brug for i Danmark, det er jo ikke at lukke kirker. Det er jo nærmere måske at åbne op til nogle helt nye, gamle skatte, som måske er vi er modne til at tage fat på nu, og det kunne være... at de kirker, specielt i de større byer, som, hvor man måske ikke vil holde gudstjenester, så kunne man åbne dem som offentlige rum, hvor man kunne gå ind og sidde i stilhed. Men ikke til muslimer? Altså ved du hvad, hvis man har besøgt den store Hagia Sophia i Istanbul, ja, som jo er en gammel, gammel kristen kirke og et fantastisk rum, og så ser den nu, som nu med, er et muslimsk rum, der er en eller anden noget, som ikke er i, hvad skal man sige, som det, som man siger i Nyt Testamentet, hvor Jesus siger, et hvert rige, en hver bygning, der er i modstrid med sig selv, kan ikke bestå. Og der er noget, der bare skurer, der er noget, der ikke hænger sammen derinde. Og det er svært for mig. Jeg vil ikke bruge
al tiden her på at gå ind i en dybere forklaring, hvad jeg mener med det. Men det er et kristenrum. Mm. Og jeg mener, at det er helt forkert, og vi skal en helt anden vej. Vi skal heller ikke have rockmusik derind. Vi skal heller ikke have alt muligt. Vi skal have noget, der har noget med kristendommen at gøre. Paul Allerein, Johannes Krog står her som et tilbud fra en muslimsk forening, som gerne vil købe kirken. Jeg er tilbøjelig til at være fuldstændig enig med Lars Muhl i, at der er grænser for, hvad man kan bruge et kirkerum til, når det er skabt til det, det er skabt til. Fordi det ikke bare er mursten, der er... Det er skabt trods alt på en ånd, som stadig er der ved en ombygning, som er skabt efter det, som fylder i kristendommen. Og det kan ikke direkte oversættes for muslimer, så jeg tvivler faktisk på, at de har gennemtænkt det ordentligt, altså den muslimske forening, om de har lyst til at bygge deres måske i en kirke. Ja, det har de vel, hvis de har indgivet et købstilbud. Ja, det har de vel tænkt over, men jeg er ikke sikker på, at de har tænkt tanken til enden helt. Altså, fordi det kan jo netop ende med, at det bliver sådan et mismask. Men jeg er enig i, at det er et dilemma, men jeg er slet ikke i tvivl om, at det er ikke den vej, man skal gå. Søren Nolsø, du er altså provst i Høje Taastrup, syd for København er det jo. Og kunne i princippet stå i en lignende situation her. Hvordan ville du takle det? Jeg tvivler på, at jeg ville stå i en lignende situation. Men skulle det ske, så ville jeg også have det meget dårligt med at se en kirke blive til moské. Ligesom jeg ville have, have det meget dårligt med at se den blive til et fitnesscenter eller noget andet, som på den måde er, som du siger, det fuldstændig modstrid med den ånd, som den er blevet bygget i. Og som jeg ved, vil gøre ondt på rigtig mange følelser i sognet. Mm. Når man måske i generationer har kommet et sted, man er kommet og fået børnene døbt, man er måske selv blevet viet, og det kan være, at man har ens forældre liggende ude på kirkegården, og så skulle se det sted blive til noget helt andet. Det vil gøre rigtig ondt på mange, så der har vi altså et ansvar for at værne om folks følelser for det hellige rum, som kirken den er. Der hvor jeg bor, der er det lokale bibliotek blevet lavet om til fitnesscenter. Det gjorde altså også ondt i mit hjerte, må jeg sige. men altså, kunne man ikke også sige, der står jo altså nogle kirker, og der har jo været nogle omgange af kirkelukninger, også i Danmark inden for de sidste år, hvor man har vurderet, jamen altså, der kommer ikke særlig mange mennesker, vi kan simpelthen ikke have råd til at varme det op og sådan noget, det giver ikke noget mening. Noget skal ske. En kirke er blevet til sådan et stort spiserum inde i København, det der hedder Absalon Kirke. Mm. Der er også en, der er blevet overtaget af, så vidt jeg ved, sådan en bosnisk menighed. Så hvad skulle forskellen egentlig være på, at det var nogle muslimer? Altså... Jo, men du peger jo egentlig på en diskussion, som måske er mere relevant og som er dybere, nemlig hvad gør vi med vores kirker, hvordan bruger vi dem, hvis der er overskudskapacitet? Den her med at forestille sig, at det skulle blive til en moské, altså vi bygger kirker vendt mod øst, fordi den opgående sol symboliserer Kristi genkomst. Vi sætter kirkebænke ind på hårde gulve, hvor muslimerne de vil gerne have en pil mod Mekka og et stort gulvtæppe og reoler af sko. Jeg er, som du siger, provst ude på Vestegnen. Vi har to moskéer liggende alene i Taastrup, hvor vi også har tre kirker. De har aldrig vist interesse for vores kirkebygninger. De har en helt anden type bygninger selv. Ja. Men en ting er, at muslimerne nok ikke lige vil være dem, som stod og bankede på. Det andet, det er jo så det der med, bruger vi vores rum rigtigt? Min hverdagsoplevelse af kirken, det er, at der sker så meget, så det vil være rigtig, rigtig svært at finde kirker i forstadsområderne og sælge eller tage ud og bruge. Paula? Nej, jeg tænker bare, at hvis vi taler om selve grunden, så kan jeg godt forstå, at den her muslimske forening måske vil have grunden, fordi den ligger i nærheden af deres menighed. Men at overtage en bygning, hvis man også selv tror, fuldt og fast på sin egen tro, som har haft den anden ånd i sig. Mm. Jeg tror ikke rigtigt, det kan lade sig gøre. Jeg tror, de skal tilbage og tænke over. Der er simpelthen noget med ånden, fordi at, altså, Søren, du siger fitnesscenter. Okay, det forstår man, men nej, jeg sagde, det vil gøre lige så ondt. Ja, det vil gøre lige så ondt. Men det her er jo en anden åndelig
religion, det er jo en anden, og formentlig den samme Gud, Lars Muhl. Ja, men det er også fint, det synes jeg, men jeg synes, der er vi slet ikke henne endnu. Jeg synes, diskussionen den stopper derved. Det er en kristen bygning, ikke? På den kirke. Hvad skal vi, som der bliver sagt her, hvad skal vi bruge den til? Og den skal måske bare være et nyt kapitel i kirkens eller kristendommens her i Danmark historie. Altså, at vi kan bruge den til noget andet end det, som den ellers har været brugt til at holde gudstjenester i og lave de services, der nu har været, men bruge rummet inde i kirkens egne rammer, men også til at udvide kristendomsbegrebet og finde ud af, hvad dem, der har lyst til at gå dybere ind i for eksempel kristen meditation, kristen bøn osv., kristen historie, at det kunne være det, man kunne bruge rummet til. Mm. Det kunne være stillerum, hvor man kunne gå ind og meditere for alle, også muslimer for så vidt, ikke? Jo. Men det vil jeg sige, altså jeg er helt, altså ja, det er møgirriterende for dig, at vi ikke kan lave en diskussion om det. Nej. Men vi kan jo tage en ekstra part ind i diskussionen, for Johannes Krog, han begyndte at snakke om seertal på et tidspunkt. Ja. Og jeg fornemmer, vi er enige i hans konklusion, et nej, men det er alligevel forskellige argumenter, vi bringer på banen. Mm. Og jeg synes egentlig, at hans argumenter halter. Han kan ikke bare, mener jeg, sige, at kirken er ligeglad med, om der kommer nogen, om det bliver brugt. Han kan ikke sige, her er vi noget andet, hvor vi bare skal gøre det, vi gør, uanset om der kommer nogen, for så må man jo, som du siger, gennemtænke, hvad er det for nogle tilbud, vi så har i kirken. Ja, og dertil sagt, at kirken skal jo bevæge sig med den befolkning, der er, og det folk, der er omkring sig. Fordi det er ikke bare et levn fra gamle dage, og bygningerne, selvom de er fra gamle dage, er det jo ikke et levn fra gamle dage. Det skal jo hele tiden bevæge sig i samme retning. Så jeg kan godt købe lidt ind på din mænd, Christoffer og Emil. Altså det der med, at det er jo samme ånd. Ja. Det kan vi jo diskutere, om det er. Jeg tror faktisk også, at det er samme ånd. Men den måde, vi tilbeder det åndelige på, er så forskelligartet, at bygningen ikke er ligegyldig. Og det her med troen, der siger Johannes Krog også noget meget spændende. Muslimerne i hans provsti, de er mere faste i troen end de fleste kristne. Og det er jo også noget, vi ser. Mange muslimer, de overholder de lov, der til. Ja. Det er måske. Måske. Lad mig lige mærke til det. Og det er altså som i kanskje. Ja. Det er et spørgsmål. Altså, du kan tage ned til, apropos jøderne, og tage ned til grædemuren, og så kan du sidde der og se, at folk, der står og er mere optaget af at blive set og hørt, og hvor hellige de er. Og det har jeg også oplevet inden for den muslimske verden. Mm. At man overholder budene, altså, men inderligheden, det er jo den, der er det vigtige. Og det er en diskussion, jeg også har haft med muslimer, sufier og så videre. Der er man skal bede 5 gange om dagen og i en bestemt retning og så videre og så videre. Men hvis man ikke er til stede i det, man foretager sig, hvor er så rækkevidden af det, man gør? Hvad er betydningen i det? Og der tænker jeg, der er jo også et næste skridt. Ved du hvad? For et par år siden, der havde jeg et møde med Dalai Lama, og han sagde, jeg forstår simpelthen ikke, når jeg kommer til Europa, hvorfor I heroppe, at der er mennesker heroppe, der render rundt klædt ud som buddhister, når I har kristendommen. Det er ikke et tilfælde, at I er opvokset i en kristen kultur. I må bare selv sørge for, hvis I ikke er tilfreds med den eksoteriske kristendom, så må I søge den esoteriske. Mm. Og jeg tænker, det er det, jeg savner inden for kirken. Og jeg er sikker på, at den er der, og der vil være plads til den. Og jeg tænker, det også er næste skridt, at kirken skal ikke være så optaget af at lokke folk ind med alle mulige ting, som ikke har noget med tingene at gøre, som sådan. Men måske gå ned i sin egen hovedstol og begynde at åbne det guld, der ligger der. Vi har jo en af kirkens egne mænd med os, Søren Nolsø. Giver det mening, hvad Lars Muhl her siger? Er det en vej til måske også at få lidt flere mennesker i kirken, som vi ikke behøver at lukke dem? Ja, vejen tror jeg, vi er enige i, og så går vi måske lidt forskellige sideveje til den. For det er den samme vej, vi går af, når jeg vil sige, at kirken skal lave kirkelige ting. Det skal være kristendom. Det har snitflader til det kulturelle.
Men det, som bare er kultur, uden at være kristendom, det er der mange andre institutioner, som tager sig af. Lige nok. Så kirken skal bedrive kristendom. Og så er det, jeg fornemmer, at du vil gerne gå sådan en lidt spirituel vej, og tænker, det kan kirken gøre til dels, men det kan jo også være i form af foredrag, det kan være samtalegrupper, det kan være teologiske salonger, hvor man tilgodeser nogle af de her ting. Mm. For jeg tror ikke, at muslimerne er mere troende. Jeg tror, de måske er troende på en anden måde, hvor man har et mere fast formuleret sæt trossætninger, dogmer og paradigmer, man ved, hvad man står for. Danskerne, vi kan godt lide at diskutere. Vi kan godt lide at indrømme, at vi kan være usikre på noget med troen, men fortæl, hvordan har jeg det, og hvordan har du det, og så få en teologisk snak ud fra det. Og den skal vi give plads for. Og den giver vi plads til her i Tidsånd. Tak til det her monopol for at vende og dreje Johannes Krogs vanskelige dilemma, Søren Nolsøe, Paula Larrain og Lars Muhl. Hvordan Johannes Krog takler situationen i virkeligheden, det skal man vente med at se til på søndag kl. 20 i Herrens Veje på DR1. Steps in the sea and rides upon the storms. Vi bliver i grænselandet mellem virkelighed og fiktion og i de store spørgsmål. For den sidste tid har spørgsmålet om aktiv dødshjælp været diskuteret i offentligheden, og en pensioneret læge har fået dom for med egne ord at have hjulpet 10 mennesker med at dø. En anden af landets kendte læger, Emilie Krog Bertelsen, svigerdatter til præst Johannes Krog, som vi netop har hørt om, er en af dem, som har problemstillingen tæt inde på livet. Med udgangspunkt i hendes historie skal vi i dag diskutere aktiv dødshjælp med et panel bestående af 3 mennesker med forstand på etik og tro. Vi kalder det Herrens Monopol, og det består af mystiker, musiker og forfatter Lars Muhl. Tak. Velkommen også til Paula Larrain, de højere magter, her på kanalen i Paula Larrain. Og velkommen også til Søren Isak Nolsøe, du er provst i Høje-Taastrup Provsti. Ja. Velkommen til alle tre, men først velkommen til Emilie Krog Bertelsen. Hej. Ung hospitallæge på en kræftafdeling. Kan du, Emilie, fortælle lidt om, hvordan du som læge på en afdeling fuld af syge, også terminalt syge mennesker, forholder dig til det her spørgsmål? For mig, jeg tror, for mange af mine kolleger er det fuldkommen afgørende, at vi skal redde liv. At vi skal helbrede, at vi skal hjælpe syge mennesker. Ja. Jeg har selv haft døden tæt på. Jeg har mistet min mor, som var igennem et meget langt og meget besværligt sygdomsforløb. Okay. Ja, det har klart været en af grundene til, at jeg valgte at læse medicin. Og da jeg så mistede min mand, August, for 1,5 år siden, der var mit arbejde også med til at skabe en form for mening. Det er en mulighed for at være, for at kunne opretholde livet eller kæmpe for livet. Ja. Din mand August, som du fortæller, August Krog, som var præst, omkom i en trafikulykke for 1,5 år siden. Ja. Det er klart, at du er efterladt med et stort chok. Hvordan har det... Hvad har det betydet for sådan konkret for din måde at arbejde med det her som læge, med det her spørgsmål? Jeg ved for eksempel, hvad det vil sige at være pårørende. Ja, det er klart. Og det er rigtig svært for mig, når vi møder patienter, som er så syge, at de beder som hjælp til at komme fra. Mm. Og dem møder vi jo. Vi kan ikke tvinge nogen i behandling, og jeg ved heller ikke, om behandling altid er den bedste løsning. Så kan vi holde dem fri for smerter, og så kan vi vente på, at kroppen selv sætter ud. Og vi udskriver jo alle mulige former for smertestillende medicin og morfin. Og så kan det da være fristende at sætte deres dosis op. Er det klar? Men det er jo assisteret selvmord. Og det er ulovligt som læge. Det er det. Jamen ja, jeg synes, det er en utrolig svær situation at stå i. Skal jeg tvinge mine patienter og deres pårørende igennem et
et langt, forudsigeligt og ydmygende dødsforløb, eller skal jeg bryde loven og hjælpe et menneske i nød? Det er noget af et dilemma. Emilie Krogh Bertelsen, tak fordi du kom i dag. Selv tak. Sådan lyder det fra læge Emilie Krogh Bertelsen. Måske kan hun få hjælp til de svære overvejelser af Herrens Monopol, som altså er i studiet nu og består af mystiker, musiker og forfatter Lars Muhl, radiovært i programmet De Højere Magter, Paula Larrain, og provst i Høje Taastrup, provsti Søren Nolsø. Og Søren, lad mig begynde med dig. Lægen her er omgivet af patienter, der gerne vil dø, men hun må ikke efterkomme deres ønske. Hvordan forholder du dig som præst til den her situation? Jeg har stor respekt for læger, for de vil gerne hjælpe alt, hvad de kan. Og nogle gange synes jeg også, at jeg fornemmer, at patienter kræver urimeligt meget af deres læge, fordi de ved, at her er en, der gerne vil hjælpe dem. De går til dem både med medicinske ting og med samtaleting, hvor man har ondt i livet eller er blevet skilt, hvor det, man har brug for, det egentlig ikke er en pille, men at snakke med nogen. Men man er bare nødt til at se, at der er nogle begrænsninger inden for medicinen. Det er ikke alting, som kan klares medicinsk. Hvis man kun kigger inden for lægekassen, så er det klart, at man når til et punkt, hvor man siger, at vi har ikke andre muligheder. Skulle vi ikke tage at afslutte det her? Mm. Men der er andre muligheder. Og den vil jeg gerne blive ved med at holde åben i debatten og for mig selv. Så du vil ikke give Emilie lov til at udføre assisteret selvmord? Grænsen er flydende, og det er jeg også godt klar over. Jeg har det fint med det, der hedder passiv dødshjælp. Altså, hvor man siger, at man vil gerne gøre, hvad man kan for at lindre i den sidste tid. Man holder folk smertefri ved hjælp af en palliativ indsats. Også velvidende, at medicinen nogle gange er i så store doser, så det forkorter livet. Mm. Så til en vis grænse, så kan jeg personligt godt være med. Men jeg mener, at livet det er værd at kæmpe for, også værd at kæmpe for, at det giver mening, og at det har indhold lige til det sidste åndedrag. Paula Larrain, hvor går din grænse? Jeg vil sige, at netop fordi, at det er så svært på et individuelt plan, når du har at gøre med et sygt menneske, som ikke orker mere, der tror jeg, at det er ekstra vigtigt, at Emilie og andre læger holder fast i det, hun sagde lige til at begynde med. Vores rolle er jo at redde liv. Mm. Og holde fast i, at det er den rolle, som jo er afgrænset. Det er den rolle, læger har. Det vil sige, læger assisterer ikke til død, fordi det er der nogle andre, der gør, om man så må sige. Det er ude af deres hænder. Så at redde er deres rolle. Og hvis man holder den rolle klart, så er det nemmere ligesom at sige, at det er her, hvor min grænse går. Men så kommer spørgsmålet. Mm. Kan læger så assistere til abort? Det er en anden diskussion. Men beslægtet, ja. Men beslægtet. Fordi det her er den anden ende, om jeg så må sige. Så der kommer argumentet ind i en politisk diskussion, ja, som er rigtig, rigtig svær. Men jeg vil fastholde, at læger er til for at redde liv. Lars Muhl, spørgsmålet om aktiv dødshjælp, som jo altså kommer op igen og igen, og nu her med Emilie Krogh Bertelsen, der som læge står midt i det. Hvordan ser du på hendes situation? Jamen altså, jeg har arbejdet meget med døende. Hmm. Det, som man er nødt til at forholde sig til, det er, at dødsprocessen er jo en helt konkret ting, som vi alle sammen må gennemgå, uanset om du tager det ene eller tager det andet. Og min erfaring, det er, at det drejer sig om at være så klar som muligt i den proces, fordi der er nogle ting, som vi gennemgår. Altså, jeg mener, det er beskrevet allerede i Ny Testamente, selve korsfæstelsen, det, der sker der, helvedesfarten, de tre dage i graven og opstandelsen. Den opstandelse, er det en fysisk opstandelse, eller er det i virkeligheden en eterisk opstandelse? For mig fortæller den noget, som jeg har erfart med mange døende, at der er en proces, som er fuldstændig identisk. Der er en afklædning, ikke alene den fysiske krop, de eteriske legemer osv. osv., som tager tre dage. Og i det øjeblik, at man forlader kroppen, altså hvis du forkorter det, uden at man er, hvad skal man sige, man gør sig klar til det. Og selvom folk ikke er bevidste om, hvad der skal ske, så sker der en intraforklarelse, som alt sammen hjælper individet hen
mod den afslutning, som er helt naturlig. Og hvis man går ind kunstigt og afslutter det på den måde, så stiller man større forhindringer op for den sjæl, når den forlader kroppen og kommer over på den anden side. Men det sker jo, kan man sige, hele tiden. Altså, Emilies egen mand er blevet dræbt ved et trafikulykke. Ved du hvad, jeg har set det så mange gange, at man simpelthen overdoserer folk med morfin, for eksempel. Og nogle gange så tænker jeg, at det er mere af hensyn til de pårørende. Fordi vi hører det der med, ja, vedkommende sov stille ind, og det lyder bare så forjættende. Mm. Men hvad ved vi af, hvad der foregår inde i den sjæl, som ligger og sover så stille ind? Husk på, at selvom vi tror, at nu ligger folk i koma, eller hvad der, så hører de tit og ofte, hvad, det er, sådan, hvad der bliver sagt. Jeg har oplevet folk, der har stået og skændes om, hvem der skulle have en kommode og en stol, inden vedkommende var kommet afsted. Mm. Fordi de mente ikke, at vedkommende var til stede. Ikke? Så når du siger det her med klarhed og at være klar, så er det altså ikke at være klar i hovedet, fordi det er jo præcis det, som... Forklarelsen på bjerget. For altså det at komme i den forklarede tilstand, det er jo det, der hele livets mening for pokker. Det lyder jo som om, at vores kære monopol her er relativt enige om, at Emilie Krogh Berthelsen her skal følge loven og afholde sig fra at assistere til selvmord. Vi er så i et mindretal, fordi at der er, tror jeg, 77% af danskerne, der umiddelbart adspurgt er for, og det er jo for sådan assisteret selvmord. Men det er så også fordi, at man så overhovedet ikke er klar over, hvad der foregår efter døden. Mm. Ja. At der er jo altså en regning også på den anden side. Der er simpelthen et helt aspekt, som vi må forholde os til, når vi skal fra. Der er nogle spørgsmål, vi skal kunne svare på. Ja, det er også en del af din orientering, Søren Nolsø, altså at der er en regning efter døden, ja, som man altså, så også skal svare. Ja, altså mine lige op her, da jeg hørte den der med, at der er en regning, der skal betales. Det vil jeg ikke sige, at der er. Men jeg tror, at når der er så mange, som går ind for aktiv dødshjælp, så er det fordi, at man er bange for selve dødsprocessen. Ja. Og der er det, at det kan give mening med smertelindringen. Men man er også bange for og usikker på, hvad der i det hele taget er bagefter. Og så er det nemt bare at sige, cut, luk det hele. Der hjælper det da enormt meget at have troen. Og beskæftige sig med, hvad det er, kristendommen faktisk siger om, at der venter os et liv efter døden. Jeg husker en meget troende mand hjemme i menigheden, som jeg begravede for nogle år siden. Der var ikke nogen tvivl om, hvor det bar hen af. Og han var så klar i at sige, jeg er ikke bange for at dø, men jeg er heller ikke travlt med det. Mm-hmm. Han var så glad for livet, han var glad for konen, han var glad for børnene, men var fuldstændig afklaret i at sige, men når det så er, så er jeg egentlig okay med det. Men det er jo og så den en mand... afklarethed, hvis vi kunne få den ud til nogle flere, hvis der var flere mennesker, som havde gjort sig tanker omkring døden, som følte sig tiltalt af, hvad kristendommen siger om det, så tror jeg, vi kunne hjælpe meget mere på den måde, end ved at have mere aktiv dødshjælp. Mm. Ja, jeg tror, når folk svarer sådan, så er det i virkeligheden, fordi de er mere bange for smerten, end de er bange for døden. Altså døden er sådan en... Nå, det gør vi bare, ligesom vi aflever en hund, hvis det er, den lider. Men det er i virkeligheden af smerten, som de er bange for. Og det skal man gøre sig klart, når det er, man diskuterer det her. At det er faktisk livet selv, man så er bange for smerte er jo liv. Altså død er jo ikke smerte. Mm. Altså det er jo fraværet af netop alle de følelser og de ting, som vi går igennem i et liv. Og hvis man gør sig det klart, inden man sådan træffer beslutning om, at man vil have aktiv dødshjælp, hvad er det så egentlig, vi ønsker? Altså afslutte smerte, fordi at den er så slem? Altså det, der tit og ofte bliver beskrevet som situationer, det er jo, at det er en person, der er uhelbredelig syg, som alligevel skal dø inden for... lad os sige et halvt år, og som det er meget praktisk. Man ved, at det bare går ned ad bakke. Og det er jo det er ligesom den situation, som mange gerne vil undgå, og som de så med jævne mellemrum beder lægen om at hjælpe dem ud af, og altså nu også Emilie Krogh her. For at undgå deres egen smerte. Ja. For at undgå at føle altså den der smerte by proxy, altså fra deres døende. Ja, for at undgå at miste, der bliver tit talt om værdighed, ikke? Altså for at undgå at miste sig selv og bare ligge tilbage og ikke kunne noget. Det er ligesom, og det er vel alligevel en meget forståelig reaktion. Ja, ja. Forståelig er det da.
Det er jo også smerte. Altså smerten, det er både en fysisk smerte at være bange for, men det er også den med, ligger man nogen til last? Hvad for en figur gør man til sidst? Det er der overvejelser, som uhelbredelige type patienter har. Mm. Men hvis det er jer, og det er den lige her, der skal bestemme, så skal Emilie Bertelsen nok give smertestillende, men ikke så meget, så at hendes patient forsvinder helt. Det, jeg mener altså, at der er nogle helt konkrete ting, man er nødt til at forholde sig. Men det, jeg mener også, at der kan være nogle få tilfælde, hvor at det kan være det, man skal. Mm, altså, okay. Helt klart. Hvilke tilfælde? Jamen, altså, for eksempel, hvor jeg har selv haft en nær bekendt, som lå fuldstændig lammet og har gjort det i mange, mange år. Hun blev bare dårligere og dårligere og dårligere. Ja. Og hun blev altså enig med sine pårørende og den læge, der nu var, at på en bestemt dato ville de afslutte det, simpelthen ved at ikke op. Altså, hun var holdt kunstig i live, ikke? Og der mener jeg godt, der kan være nogle tilfælde, men jeg tænker mere, den der automatik, der er kommet, som måske er ved at brede sig, at man skal bare, altså man skyder folk med en hel masse morfin, og så den pot ude. Det er jo grundlæggende, også fordi folk, de regner ikke med, at der er noget bagefter. Men hvad nu, hvis man bliver chokeret over, at det er der? Mm. Og at noget af den proces, som egentlig leder op til, at man lige pludselig, det er jo ikke noget med, at livet slutter, det fortsætter, bare ind på et andet plan, så er der måske noget, man har overset. Og der mener jeg da også, at det er også en del af kristendommen og kirkens opgave at gå ind måske meget mere aktivt, end man gør på nuværende tidspunkt. Ja. Fordi ligesom vi har folk, der hjælper, som hjælper nyfødte børn ind i verden, så skal vi også have nogen til at hjælpe dem videre for den her virkelighed. Ikke? Søren, kunne kirken gå mere aktivt ind i sådan en debat som debatten om aktiv dødshjælp og ligesom stå på livets ukrænkelighed eller hellighed? Du vil jo finde mange forskellige svar inden for kirken, men jeg synes helt klart godt, at kirken kunne bringes mere på bane i den der afsluttende livsfase. Mm. For det er måske noget af det, hvor vi som danskere ikke er så gode til at bruge kirken. Ringe, mens at vedkommende stadigvæk er i live. Ofte så står folk henne hos præsten og hos bedemanden først, når vedkommende er død, og vil snakke praktisk og ordne begravelsen. Vis mig den præst, som ikke vil komme ud og tage en snak med et døende eller et alvorligt sygt menneske. Vi har 2.000 præster til det formål. Så der er jo en mulighed, som bare ligger og venter på at blive brugt. Hvilken mulighed, som den gode Emilie Krogh Bertelsen benytter sig af, det må man vente med at se til søndag, hvor Herrens Veje går på DR1 kl. 20, og hvor Emilie træffer sin beslutning. Tak fordi I medvirkede her i Monopolet. Søren Nolsø, Paula Larrain og Lars Muhl. Selv tak. Selv tak. Du lytter til Tidsånd på P1, og her i programmet har vi i de sidste uger stillet et særligt dilemma op over for det panel, vi kalder Herrens Monopol. Det består af tre mennesker med forstand på og viden om tro. Den ene er musiker, mystiker og forfatter Lars Muhl. Velkommen til, Lars. Tak. Aktuel med bogen Lyset i et menneskes hjerte. Paula Larrain, meningsdanner og vært også her på kanalen på P1 i De Højere Magter. Velkommen til dig. Tak. Og velkommen endelig til Søren Isak Nolsø, som er provst i Høje Taastrup Provsti. Søren, tak for det. Hvad? Ja, tak. I dag skal det handle om noget så alvorligt som livet efter døden, og vi tager udgangspunkt i en personlig beretning fra gymnasielærer Elisabeth Krogh. Elisabeth Krogh er gift med den kendte præst og provst og foredragsholder Johannes Krogh fra Lindegård Kirke. Elisabeth og Johannes mistede deres yngste søn, August, for 1,5 år siden i en dramatisk bilulykke, hvilket kastede Elisabeth Krogh ud på en spirituel rejse. Og velkommen nu til dig, Elisabeth. Tak skal du have. Hvordan har du overhovedet kunne holde den smerte ud? Der har også været dage, hvor jeg slet ikke har kunnet leve med smerten, med mit tab. Jeg tror ikke, man rigtig kan sætte sig ind i, hvordan det er at miste sit barn. Nej. Men man må søge hjælp, hvor den kan findes. Ja,
Og det har jeg forsøgt. ja. Min mand har mest begravet sig i arbejde, og har på mange måder valgt ikke at tale om det. Han vender smerten tavst indad. Okay. Og det tror jeg, det er, sådan er det for nogen. Men, men det er ikke den vej, jeg kan gå med det. Nej. Nej, altså, jeg, hvordan skal jeg forklare det? Johannes mener, at døden er endelig her på jorden, og så møder vi vores kære i det evige liv. Jeg har det ikke nødvendigvis sådan, og jeg tror heller ikke nødvendigvis på, at det behøver at være så opdelt i, ja, er du kristen, er du buddhist, tror du på reinkarnation, klamance? Måske kommer det hele fra den samme energi. Ja. Ja. Hvordan forestiller du dig så livet efter døden? Jeg tror i virkeligheden godt, man kan bære på sine døde, hvis man skal sige det sådan. Altså, jeg tror på forbindelser mellem mennesker, mellem sjæle. Mm. Og jeg tror, at vi er forbundet gennem tid og rum og på måder, der måske ikke lige lader sig forklare, men ja, i virkeligheden tror jeg, at jeg har haft det sådan, siden jeg var barn. Okay. At ja, der er en verden, som ikke lige lader sig forklare, og som man ikke her kan se. Ja. Men som du kan lære at, hvordan skal jeg sige, åbne dig for i virkeligheden. Ja, hvordan? Jamen, jeg tror i virkeligheden, at der er det er muligt at kommunikere med sine døde, med sine mennesker. Men ja, altså, jeg er jo også et rationelt menneske, så jeg kan godt forstå, at det lyder besynderligt og hokus-pokus-agtigt. Mm-hmm. Men sandheden er, at jeg kan mærke, at det faktisk er sandt. Mm-hmm. Så, ja, altså, jeg ved ikke, hvad du skal gøre. Jo, jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal gøre. Men jeg er også helt klar på, at det kan blive meget svært at forene med at være præstefru. Ja. Ja. Tak for at fortælle om det her i hvert fald. Jamen selv tak. Elisabeth Krog står i noget af et dilemma, som vi nu vil overtage her i studiet i Tidsånds lille monopol. Et panel, som består af tre rare mennesker. Musiker og mystiker og ikke mindst forfatter Lars Muhl, Paula Larrain. Tak. Og velkommen endelig Søren Isak Nolsøe. Så Elisabeths situation her. Mm-hmm. Hun er præstefru. Det er jo en rolle, du kender til. Og ikke andet så fra min kone. Ja. Og nu står hun altså og ved ikke rigtigt, om hun vil opsøge en klærvoyant og prøve at få kontakt til de døde af den vej. Er de to ting forenlige? Altså, jeg mener helt klart, at der er et liv her efter døden. Vores liv, det fortsætter. Så i den forstand er der en åndelig verden. Kristendommen anviser for mig, hvad der ligesom er vejen i det, at jeg lever mit liv her på jorden nu. En gang har jeg håbet om, at jeg skal leve det hos Gud. Og der er ikke rigtig at derigennem givet mig mulighed for at overskride den grænse, mens jeg er her i livet. Jeg vil aldrig gå til en klærvoyant. I det gamle testamente bliver spørgsmål diskuteret, der får israelitterne at vide, at man kan, og det skal I ikke gøre. Det hører ikke til i jeres religion. Så den åndelige verden er der, men det er ikke en, vi skal opsøge. Paula Larrain, skal Elisabeth Krog her i sin sorg og smerte opsøge en klærvoyant, og er det forenlig med at være kristen? Ja, det mener jeg, at det er. Jeg er godt klar over, hvad dogmerne siger. Jeg er godt klar over, hvad man siger sådan fra kirkens side. Jeg anser os fra at være i Guds verden, fra vi bliver født, eller faktisk fra vi bliver undfanget.
Og så fortsætter vi så i en anden form efterfølgende. Den form er jo begrænset af vores forestilling af, hvordan verden ser ud. Det vil sige, at vi har øjne, der ser, vi tror mest på det, vi kan se, fordi sådan er vi som væsener. Men jeg forestiller mig, at det hele sker på én gang i samtid, altså åndeverden, vores verden. Og i den forestilling, så vil du til enhver tid kunne, om jeg så må sige, ringe din afdøde op. Det er et spørgsmål om kanaler, det er jo et spørgsmål om forbindelser. Det er et spørgsmål om at leve med, at man har de døde med sig hele tiden, bare i en anden form. Så derfor synes jeg, det er logisk, at man også kan tale med dem, uanset hvor man befinder sig. Jeg synes, der var faktisk en præst, der sagde det rigtig fint i forbindelse med, at jeg jo desværre har en veninde, som mistede sit barn. Og i kirken sagde hun, hun havde mistet både barn og sin mand. Mm. Og i kirken, der sagde præsten der til begravelsen, nu er I stadig den samme familie. Der er to af jer, der lever på jorden, og to af jer lever i himlen. Det synes jeg var så fin måde at se det på. Mm. Og så er det et spørgsmål om at bevare en eller anden form for kontakt. Hvordan man gør det, om du beder at gøre det gennem Jesus, eller om du går til en klærvoyant, eller hvad du gør, det synes jeg er mere underordnet. Lars Muhl, du har jo beskæftiget dig meget sådan med det mystiske og esoteriske, også det esoteriske del af kristendommen. Synes du, det er forenligt at tale med døde gennem en klærvoyant og være kristen? Altså, der er noget helt grundlæggende, man skal forstå her også, hvis vi taler ind i den kristne tradition, at vi får jo at vide i Nye Testamente, at vores helt, Yeshua, Jesus, fortæller os, at himmeriget er inden i os. Og det, som vi lige har hørt nu her, hvor vi får at vide, at det er et spørgsmål om forbindelse, at vi er forbundne med det himmerige i os. Mm. Og igennem det er vi også forbundne med alle andre sjæle, som har et himmerige inden i sig. Det kan godt være, at det himmerige ikke endnu er aktiveret, men det bliver det jo, når vi dels begynder at arbejde med det. Vi kan jo bare tage Jesus udsagn, som siger, hvis I følger mit eksempel, vil I jo kunne gøre større gerninger end jeg. Og hvis vi skulle ind og se, hvad det var, Jesus gik rundt og gjorde, så ville han jo nok, hvis vi påstod, at der var nogen, der kunne gøre det i dag, så ville vedkommende nok blive indlagt. Ikke? Altså, der er bare noget, vi vender ryggen til, fordi vi ikke forstår det. Jeg har selv haft forbindelse med min afdøde far omkring det der med aktiv dødshjælp. Ja. Hvor han havde frabedt sig at få morfin og så videre, men fik det alligevel. Og han kom til mig en dag fuldstændig upåagtet og fortalte mig, mens jeg kørte i bilen, at det havde været et stort problem for ham i den overgangsfase, fordi det netop er vigtigt, at vi er klare, så klare som muligt. Så trak du håndbremsen? Nej, det gjorde jeg sådan set ikke. Du vil fandme tro, jeg lod den køre. Paula, betyder det så, altså hvis du siger, okay, det er man kan godt tale med de døde, og det er sådan set fint nok, det er en del af det kultiske, eller hvad? Skal det så også være en del af kirken? Altså, hvorfor så ikke invitere dem med søndag? Det, hvor jeg kommer fra, er det meget almindeligt. Og vi fejrer døden på en helt anden måde. Jeg er jo oprindelig katolik, og hvad skal man sige, kommer fra Chile, eller dybt katolsk. Der har man en meget mere sådan åben tilgang til det. Altså, ja, vi er kristne, vi er katolikker og alt muligt andet. Det der med, at de døde er der og er til stede for os i dagligdagen, er normalt og almindeligt. Mm. Jeg tror, at det er mere noget, man pakker væk sådan i den lutheranske måde at tolke kristendommen på. Søren Nolsø, du bliver folkekirkens repræsentant her som provst i Høje Taastrup. Er folkekirken for lukket over for de her tendenser, som jo er altså stærke i en stor del af befolkningen, interesser. Vi ser igen og igen, hvis der er en præst i, jeg tror det var Vig Kirke det sidste, jeg hørte om, som havde opsøgt en klærvoyant, det var altså ikke velset. Jeg tror i hvert fald, at folkekirken, hvis vi lige ser bort fra Vig, har en mere stilfærdig måde at gå til det på, hvor man jo stadigvæk anerkender, at vi er forbundet med også dem, der ikke er her længere. Tag bare opbygningen af en kirke op omkring alteret, der har man alterskranken, hvor man knæler ned og modtager nadveren.
den alterskranke er så godt som aldrig lukket. Ofte så er det en halvbue i nyere kirker, så kan det være en streg, men der ligger en rent rummelig pointe i ikke at lukke kredsen, for kredsen fortsætter på den anden side. Vi ligger deroppe på knæ sammen med dem, der har gjort det forud. Mm. Er det så ikke bare en strid om ord i virkeligheden, fordi vi et eller andet sted tror på det samme? Det er bare i kirken, der er det selvfølgelig vigtigt, at man går igennem Kristus, når man praktiserer den slags, eller hvad? Jamen det er lige det, jeg tænker, forskellen, så det er jo det der med, om vi så tager kontakt, når vi siger, nej, de er der, og vi er en del af det, vi er forbundet med dem, men det er ikke lagt op til os at søge kontakten og søge råd og vejledning i de konkrete nuværende situationer fra vores afdøde forgængere. Men hvad nu, hvis man har Jesus med i hånden? Altså, fordi jeg har gjort det, når jeg har opsøgt det her sådan lidt klaverjante, så har jeg simpelthen påkaldt mig Jesus nærvær. Ja. Der er jo et andet praktisk problem, det er jo, at en klærvariant, hvad definerer en klærvariant? Altså, det kan være problematisk at gå hen til et menneske, som måske nok påstår at være klærvariant, men i hvilken grad, og det har jeg jo også haft tæt ind på livet, altså folk, der er kommet til mig, som har været ved både to og tre klærvarianter og blevet endnu mere forvirret. Altså min egen lærer, som jeg vil jo sige, som var seende, på den måde, som man kunne sige, med havde profetisk sans, kaldet det Montsegur. Han sagde, jamen altså, den bedste klaverant i dit liv, det er dig selv. Men det kræver jo en indsats på din side. Det er jo meget lettere at gå hen til en eller anden, og så sige, finder jeg en partner? Har han blå øjne, ikke? Og hvor høj er han, og hvor mange penge tjener han? Altså, vi er så pragmatiske og så konkrete ind i det her. Det er jo slet ikke sådan, det foregår. Så i virkeligheden skal Elisabeth ikke opsøge en klærvariant, men spørge sig selv og kigge ind i sig selv, jamen, og måske altså, blive hjulpet til det? Hvis hun har ord for, at der er en, der har de evner, og som har hjulpet andre, så kunne man måske gå den vej, ikke? Men i virkeligheden så bærer vi jo selv svarene. Vi skal bare begynde, og der kunne jeg jo godt se, altså både det, som mine to medkommentanter her har været inde på, det der med, at måske begynde at påkalde Jesus, eller hvad det nu er for en kraft, man er til, ikke? Og så på den måde genforbinde sig, fordi det er jo det, religion i virkeligheden betyder, religare, at genforbinde sig. Og jeg mener virkelig, at der er noget, vi har tabt på gulvet, som skal genforbindes i os og til det guddommelige. Og det er jo meget ind i kristendommen, ikke? Og det skal vi netop, fordi vi ikke rummer svaret i os selv, jo. Vi har adgang til svarene, vil jeg sige, via den kraft. Hvis vi er forbundne, så har vi jo. Ja. Hvis vi er skabt i Guds billede, så har vi jo. Og jeg har haft adgang til svarene nu fra jer tre ærede gæster. Det har været en stor fornøjelse i de sidste par uger at have jer som monopol og til at reflektere over de dilemmaer, som opstår hver søndag. Tak til Søren Isak Nolsø fra Høje Taastrup Provsti. Tak til Paula Larrain, som man kan høre igen i De Højere Magter her på P1. Og tak til Lars Muhl, mystiker, musiker og forfatter, som man kan læse i bogen Lyset i et menneskets hjerte, der netop er udkommet. Hvad der sker i virkeligheden, det må man vente med at se til søndag aften kl. 20, hvor næste afsnit af Herrens Veje spiller på DR1. Jeg hedder Christoffer Emil Bruun. Tak for nu. Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/P1. Det giver mening.